Velkommen alle sammen til, til det sted, jeg ville bo, hvis jeg skulle leve udelukkende af YouTube AdSense. Det vi skal lave i dag, det kan jeg lige fortælle om. I gamle dage, der har jeg lavet nogle MSI-videoer ude på nogle strande. Og det var noget af det fedeste, MSI nogensinde har set. Og I skal ikke bare tænke, nu starter han. Nu klikker jeg væk og ser noget andet. Nej, kraften skal I skulle lytte efter. Jeg gider ikke, jeg siger det ikke igen. Jeg kommer til at sige noget fuldstændig banebrydende i den her video her. Hvis I skipper den, så får I ikke at høre. Sådan er det bare. Vi giver et eller andet væk, og så er det. De kære mennesker over fra MSI, de spurgte til mig, kan du ikke lave en video med vores sindssyge nye lineup af stealth-bærbare? Og jeg var sådan lidt, det kan jeg da i hvert fald. Det er stort set ligesom min kæreste. Der er rigtig meget smæk for skillingene, men det er meget kompakt formfaktor. Og derfor så har jeg tænkt mig i dag at lave et review af en fuldstændig sindssyg bærbare. Så det skulle nu, I skal kigge med nu. Det er nu, du. Jeg ved godt, I sidder og tænker, åh nej, bærbare review. Hvor bliver det dog kedeligt? Det gør det fandme ikke. Det bliver ikke kedeligt. Jeg skal nok fortælle jer om det. Hold op, chat. Det base, som I ser foran jer lige nu, det er en MSI Stealth 16 tommer Studio. Og det er simpelthen en af de allerhøjeste modeller, man kan få inden for MSI af. Og det kan man også tydeligt se på designet. Modelnavnet, der kan man se, at man ved altid, når det er sådan nogle modelnavn her, så er der en ekspert, der har lavet den. Modelnavnet på den her computer, det er A13VG-013NEU. Og der vil jeg bare sige, at hvis først et produkt har sådan et navn, så er det de der nogle mennesker, der har forstand på det, der har lavet dem. Det kan jeg godt fortælle jer nu. Havde den hed Granbirk Kogle, havde den hed. Vi skal snakke om specs i det her meget, meget pæne monster. Den har en Intel Core i7-13700H. Også det, der har jeg kendt som en 13700H. Og jeg ved ikke, hvorfor Intel skal have så lange navn. Det er også lige meget. Den har et RTX 4070. Så har den en 2 TB SSD. Den har 32 GB DDR5 RAM. Ikke det der 4 RAM, som vi alle andre har gået og bygget computer med i årevis. Det er DDR5. Det er det nye 32 GB. Vi snakker meget hurtigere hastigheder, og det er skide godt. Så kommer den med en ret avanceret skærm. Det er en 16 tommer QHD Plus 240 Hz skærm med et opløsningsratio på 2560x1600, hvilket svarer lidt til en 116p skærm. Jeg ved det ikke. Det er ret godt, tror jeg. Der står her, det er ret godt. Det har jeg skrevet i mine noter, at det er ret godt. Så lyt nu, lad nu være om det der. Lyt nu til, hvad jeg siger for fanden. Vægten på det her mesterværk, det er 1,9 kilo. Den vejer simpelthen ikke mere end 1,9 kilo. Og der kan man jo tydeligt mærke, at der er blevet brugt energi på at gøre den så let som muligt. Og der kan man jo tydeligt mærke forskel i forhold til de første gaming-bærbare, der kom ud på markedet. Det var godt nok. Det var sådan noget 6-8 kilo for en bærbare. Nu vejer de under 2 kilo. Det er jo sindssygt. Så det, man siger, har gjort, det er simpelthen, at de har kogt så meget sovs end på så lidt plads. De har lavet en fang af en gaming-maskine, og det skal vi selvfølgelig teste senere i den her video. Jeg kan også fortælle jer, at den er Starblue. Til jer, der sidder og tænker, jeg kan vide, om han egentlig skriver rigtigt på den her dækbillede her. Hvor fanden skriver jeg rigtigt? Jeg har lige skrevet en historie om en svensk mand. Jeg har skrevet en svensk mand, der går en tur i skoven, og så falder han over et eller andet og kalder det et dumt svin. Ej, nu må I sgu. Jeg gider ikke det der. Hvis I skal være sådan, så går jeg. Ja. Ja. Jeg stod lige og kiggede på alt det, jeg ikke får råd til. Eller kan være, jeg får råd til, når jeg laver den her video. Nej, det er også pis, eller det er det. Ja, det er det. Jeg får sgu ikke råd til en båd. Der er sikkert rigtig mange ikke, der spørger. Nu ringer telefonen. Er det Danmark? Hej Danmark, det er Hovedkontoret. I vore dage, der synes jeg jo selv, at det, der hedder en bærbar, er blevet lidt nicheprodukt. Altså, hvor mange bruger egentlig de her high performance bærbare i vore dage? Og det vil jeg sige, det er der måske ikke så mange, der gør, synes jeg selv. Jeg har ikke observeret rigtig mange sige, nu tager vi til LAN party, og så smækker de en super bærbare op på bordet. Det plejer som regel at være sådan et stort stationært skrubbel, hvor grafikkortet rasler ud på vejen til lokal LAN party. Og det er måske heller ikke så fedt. Og på den måde kan jeg godt se en fornuftig at have en bærbare i stedet for med den samme power. Men så sidder de kloge mennesker derude og siger, gæks, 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 gæks. De der bærbare der, er det ikke noget med, at de holder i 4-5 år, og så bliver de for varme, og så springer de i luften? Og jo, det er rigtigt. Det er ofte det, der sker med bærbare i vores dage. Og det er fordi, I glemmer at rense dem. Når man har en stationær computer, så renser man den jo en gang imellem. Og jeg ved ikke, om der er nogen mennesker, der har en idé om, at en bærbare, den skal satme aldrig renses. Det er ligesom en engangsgrill. Det er bare fyr op i lortet, og så lader det stå på en seng hele dagen. Suge en masse støv op i sig, og så kan man begynde at brokse over den ikke så hurtigt, som den har været, fordi den femmethrottler fuldstændig sindssygt. Så der vil jeg bare gerne anbefale jer alle sammen, hvis I har en bærbare, og I synes, den begynder at køre lidt mærkeligt. Ikke også? Start med lige rense det der Windows. Hvis det stadig kører lidt sløvt, så sætter jeg lige stoltråd ind i blæseren, giver den gang en trykluft, bum, så er den fin. Og grunden til, at jeg skal stoltråd ind i blæseren, det er så ikke, den fisser rundt, laver overspænding og rister deres bundkort. Nu skal jeg forklare jer, hvad Thunderbolt er. Og hvis I ikke gider at lytte på mig, vil det være, der er ingen skid andet, der bliver uploadet lige i øjeblikket alligevel. Så I skal godt se med. Thunderbolt, det er noget folk, som jeg altid har undgået, fordi hold kæft, hvor er det nørdet. En af de fede ting med Thunderbolt, det er, at Thunderbolt, det er en fuld. Måske jeg skulle skrue lidt op for noget gammel lort.
Jeg kunne rigtig godt tænke mig at forklare jer noget om Thunderbolt. Thunderbolt, det er et stik, der er på den bærbar her. Hvis I ikke ved, hvad Thunderbolt er, og har tænkt, det har jeg ikke nogen interesse i at vide. Jo, det har du. For det en eller anden dag, så får du brug for det, men du ved det ikke endnu. Thunderbolt, det er en fuld PCI Express 16 port, kogt ned til et type C-stik. Og hvis I sidder og tænker, hvad rager det mig, Gex? Hvorfor er det vigtigt? Hvad skal jeg bruge det til? En type C Thunderbolt port, den kan drive følgende. To 4K displays, eller den kan også drive fire Decklink Duo Capture Cards. Og der kan det godt være, at I sidder og tænker, hvorfor er det relevant for mig at vide, hvad en Thunderbolt-stik kan, af en eller anden sindssyg idiot, der står midt ude i en forhytte, midt ude nowhere. Og der kan jeg bare fortælle jer, jeg har tænkt mig at demonstrere det for jer senere, så kig med. Lad nu være med det. Kig nu bare med, og så giv det nu en chance. Tag noget te, og så kigger vi videre, ikke? Jeg gider ikke, hvad der er ulækkert her i går. Og jeg ved jo godt, at specs måske ikke er det mest interessante for jer at høre om i hele verden, men derfor så kan jeg vise jer, hvad den her computer egentlig kan. Lige nu der har vi hooket den op til absolut alt, hvad jeg har herhjemme af streaming, og hvis jeg nogensinde skulle bruge sådan en bærbar her, så skulle det helt klart være i forbindelse med streaming. Nærmere betegnet vores portable setup, som så ikke er så, det er så ikke så skide portable mere, fordi det er blevet for stort. Det er også lige meget, det er pissekedeligt. Jeg kunne godt demonstrere den her computers performance ved at sidde og spille et eller andet spil, men det kan jeg lige så godt sige til allerede nu, at det er simpelthen for kedeligt, og jeg vil også gerne understrege, at den her computer kan sagtens spille alle moderne spil. Den har et 4070 grafikkort, altså. Det der er det vigtigste her, det er jo egentlig, at vi tester Thunderbolten, som egentlig er det, jeg bedst kan lide. Jeg har lidt registreret et lille problem med Thunderbolt-porten på den her computer, og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke har installeret det korrekte software, eller hvad det er, men jeg har lidt svært ved at få den fulde bandwidth ud af Thunderbolt-porten. Og når jeg tænker bandwidth, hvad fanden snakker du om? Det er fordi, at en Thunderbolt-port, den kan levere 40 GB data i sekundet. Det er den transfer speed, man får på sådan en, og det er også fuldstændig sindssygt i øvrigt. Det er fandme hurtigt. Nå, men jeg har lidt svært ved at få alle kameraerne ind, og det er super mærkeligt. Og jeg tænker, jeg ved, om der er noget galt med mine kameraer, så jeg satte en anden computer til med Thunderbolt, og der virker det fint. Så jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke har fået opdateret en driver, men som det er lige nu, kære chat, så har vi cam 1 og 2. Hvis jeg lige trykker overgang, så kan I se dem her. De er de to kameraer, vi har sat til endnu, men der ligger faktisk fire kameraer derover, og derfor så er jeg sådan lidt, hvor fanden er den sidste to blad? Så jeg tror lidt, det er et software issue, at jeg lige skal ind og opdatere nogle USB-driver, eller måske bare hente noget ny suppe til den. Altså det kan godt være, at man bare skal have noget ny suppe-software ind og køre det, og så kører vi det. Kom lige lidt tættere på. Kom. Lige nu der sidder jeg både i gang med at redigere en video i DaVinci Resolve, og jeg er i gang med at have en stream kørende med en masse input. Så nu skal vi lige se, hvordan computeren egentlig håndterer det. Vi bruger 28% CPU, vi bruger 35% RAM, og så bruger vi 31% af grafikkortet, som ligger på 57 grader. Det er virkelig lavt, men det er også fordi, vi kører med det nye 4070, og 4070'erne de bliver bare ikke særlig varme, og det er monsterlækkert i en bærbar, fordi det er meget nemmere, dengang der var 30-serie grafikkort, de blev så mega varme, og hvis du putter min bærbar, så bliver det bare et mareridt, og nu er det bare 4070, og det gør det bare super nemt. Jeg har altså lidt, en bærbar, det skal være som et rigtig dårligt forhold. Det skal være kølig, og skal være stille. Men den klarer det, og det havde jeg også forventet. Når du først har den processor og det grafikkort, så kan den sagtens maxe noget her. Nu er streaming heller ikke det tungeste i verden, men det er bare for at illustrere lidt, hvor meget man egentlig kan koble op til en bærbar i vore dage. Og havde jeg kunne få fuld funktionalitet over den Thunderbolt-port der, så havde vi kunne sætte op til 8 kameraer til. Det kan vi ikke med den kasse her, men jeg har en anden, der kan måske kan, ikke? Men nu skal jeg med at se en stresstest. Jeg har lagt to 1080p tracks oven i hinanden. Kører dem med dobbelt hastighed, og så har jeg til med også gjort det øverste gennemsigtigt, så den kører dem fuldstændig simultaneously. Den holder faktisk en permanent FPS, og det er på trods af, at vi stadig streamer og har alle de her kameraer sat til, hvilket er lidt, det er imponerende nok. Altså den kan multitaske, det kan den i hvert fald. Lad os prøve at gå ind i joblist og se, hvad den laver. 65% CPU og 65% GPU faktisk, det er rimelig lige. Altså de her bærbare her, de er bare nogle absolut bæster til heavy multitasking. Altså jeg kunne også godt være fristet til at smide et 4K-klip ind og se, hvad den siger til det. Jeg mener faktisk, at jeg har noget liggende, der er 4K, vi lige kan kigge på. Den er lidt for overbelyst, det kan vi lige gå ind og fikse, hvis den er. Så den bliver sådan. Jeg synes godt, når jeg oplever lidt non-responsiveness lige nu, kan jeg godt mærke. Kommer vi ind. Okay, den knokler lidt. Nu streamer vi også. Fair nok, vi er i gang med at streame. Jeg kan godt være, at jeg skal lukke streamprogrammet ned, så ser den klarer lidt bedre, hvis vi lukker alt det der ned. Okay, så nu har vi lavet et master edit. Lad os se engang, hvordan den kører det. Det her det er en 4K-fil, og lad os se, hvordan den klarer det. Den kører 60 stabilt. Virker som om, den knokler lidt. Hvis vi kigger herover på skærmen over, kan vi se, at vores processor lige nu, den kæmper i hvert fald. Og det kan egentlig godt være, fordi jeg kan derinde og vælge at bruge grafikkortet. Vi kan lige gå ind og sige, bruger vi egentlig vores grafikkort lige nu? Skal jeg lige tjekke? Ja, okay. Ja, okay, vi bruger rigtig meget sovs der. Okay, lad os prøve at se, hvordan den klarer det. Det her det er grafikkort, der kører herover, imens jeg kører en 4K-film igennem.
Og det er et meget, meget kort 4K-klip på, jeg tror det er under 2 minutter for brugere. Vi bruger cirka 32%. Vi bruger ikke så meget mere. Hvis jeg så beder den her om at gå i render cache mode, så begynder den nemlig at rendere klippet hernede på forhånd, uden at jeg rører med noget. Og så burde det her også springe i luften i almindeligt. Ja, det er simpelthen for lige at se. Ja, der kommer den. 100% udnyttelse. Et problem, jeg har lagt mærke til, det er faktisk, at tasterne er rigtig varme. Og for at bevise det, så har jeg den her temperaturmåler, og den prøver jeg lige at sætte på W-tasten. Og den siger simpelthen, at W-tasten den er 36,7 grader varm. Hvis vi skal prøve at måle imellem tasterne, 39,6. Og det er altså varme, der stiger op imellem dine fingre, når du sidder og gamer. Og det synes jeg ikke er så fedt. Og det kan godt give nogle problemer, hvis folk har en tendens til at... Man kan godt, hvis du holder W inde, så begynder du at få det rigtig dårligt i fingeren. Og det er ikke særlig rart. Og ja, altså jeg forstår ikke helt, om den er sat til noget silent mode eller et eller andet, men jeg synes virkelig, at det er for varmt. Nu har jeg ikke haft tid til lige at teste det her igennem og prøve at sætte den i et andet kølemode, men jeg er ret sikker på, at det er fordi, den står i balanced eller silent mode, og derfor så kører blæserne så lavt som muligt. Der vil jeg anbefale, hvis man skal sidde og spille på den, og man begynder at trække nogle heavy loads på den, så få sat den op i noget performance mode og få skruet op for de blæser der, fordi ellers så bliver det meget varmt på tastaturet. Men det er ikke noget, man ikke kan løse, og det er ikke noget, jeg skal være bange for. Det er bare, hvis man sætter den på auto, så kan det godt blive lidt toasty på toppen. Ja, halløj! Hvis jeg skal opsummere den her bærbar forholdsvis kort, uden det bliver for kedeligt, så har jeg testet den så meget jeg kunne. Jeg har redigeret på den, både normalt 1080p-indhold og 4K-indhold, det klarede den fint. Jeg kan dog godt mærke, at lige 4K, hvis det er Blackmagic, deres sindssygt store filer der, knokler lidt, og det er jo klart, det vil en bærbar gøre. Det er kun min computer stationær, der kan magte det. Grafikkortet det er jo et 4070, det gør, at det ikke bruger særlig meget strøm, det bliver ikke særlig varmt. Dog så har den stadig det problem med, at tasterne bliver rigtig varme, jo mindre man går ind og skruer op for blæserne manuelt. Apropos blæser, kølingen, kæmpestor, lavet rigtig lækkert. Der er plads nok til, at den kan suge luft ind, uden at det bliver sådan noget, hvor den kun kan suge luft ind i ved blæserne, fordi så suger den også alt støvet ind. Så det er en fornuftig løsning at gøre den åben herunder. Selve Thunderbolt-porten havde lidt problemer med at få den til at virke. Den virker. Jeg har ikke endnu været inde og kigge softwaren igennem. Det har jeg simpelthen ikke tid til, men den virker ikke lige så godt, som jeg troede, den ville virke. Men jeg tænker udenbart, at det er bare et spørgsmål om at lige få kigget lidt i softwaren og få det rodet igennem. Men det er et super fedt produkt, og det er meget, meget sleek, og det er vildt, at man kan få gennembærbar, der nu ikke vejer mere, end de egentlig gør. Så hvis I har lyst til at tjekke det her produkt ud, så kan I gå ned og gøre det nede i beskrivelsen. Tak fordi I gad at se mit review af en MSI. Den her video er jo som sagt betalt af MSI, så ja, om I vil have den eller ej, det er helt op til jer selv. Jeg har en nu, og den skal vi så tilbage, så det er lidt noget lort. Men det er også lige meget. Kan I have en rigtig god dag, mit navn er Gex, og vi ses meget snart igen til mere action, tænker jeg. Vi skal lave noget crazy shit der, ikke? Forstår I det, Tjern? Kan I have det godt?